Værk nummer 103 af Ellen Margrethe Andersen. Sanser. Det er min mormor. Så smuk og så fin og yndefuld. Med lange, slanke ben. Og fine, fine prinsessearme. Og et flot, flot, flot hår. Og en kjole, der bølger og bruser rundt om hende og følger enhver bevægelse i kroppen. En kvinde, der formår at klæde sig på, sådan at hver klædningsstykke fremhæver hver eneste af hendes meget feminine og smukke bevægelser.